at millionbyen med hastige skridt nærmer sig det, den kalder Day Zero. Dagen, hvor byens vandforsyning må lukkes, indtil der igen kommer regn. Vandmanglen er opstået efter, at Sydafrika har oplevet den værste tørke i 100 år. Ifølge estimater vil Day Zero indtræffe den 16. april. Og hvis det sker, vil byens 4 millioner borgere skulle hente vandrationer ved et af omtrent 200 udvalgte steder. I årtier har vandreservoiret The Waters Kloof ikke langt fra Cape Town leveret mere end halvdelen af vandet til byens indbyggere. Men efter mange års tørke er dammen så godt som udtørret, og trods offentlige restriktioner og trusler om bøder for at bruge for meget vand, har befolkningen ikke formået at sænke sit vandforbrug tilstrækkeligt. Presset på vandreserverne kommer særligt fra byens højere sociale lag. Bear in mind that we have about a quarter of the population of Cape Town lives in informal settlements. So it's a large population of people that live in areas that are not supplied on an individual basis with water. They have tap stands. And there are always pictures of, you know, running taps and broken fixtures and look at the leakage and all the rest. But the reality is that those 1 million people out of a population of 4 only use 4.5% of the water. Tidligere i aften talte jeg med Trine Rask Thygesen, der er Danmarks ambassadør i Sydafrika. Og jeg begyndte med at spørge hende, hvor bogstaveligt man skal tage, at der ikke er mere vand i Cape Town i begyndelsen af april. Jamen, det skal man tage temmelig bogstaveligt, fordi at langt de fleste vil opleve, at der lige pludselig ikke længere er vand i hanerne, og der er ikke skyld i toilettet osv. For midt i Cape Town, der vurderer man vurderer fra myndighedernes side, at der vil der de dæmninger, som forsyner, altså de vandreservoirer, som forsyner Cape Town med vand, at de vil være på så lavt et niveau, at man vil lukke af for den generelle vandtilførsel, så der vil kun være beredskabsvand til byen. Og når du siger beredskabsvand, er det så altså hospitaler, politi og sådan andre vitale dele, som fortsat vil kunne åbne for vandhanen og få vand ud? Ja, det er det. Og så har man planer om at lave 200 vandopsamlingssteder, hvor den enkelte borger så kan gå hen og hente 25 liter vand om dagen. Det lyder jo umiddelbart helt vanvittigt, at en by med 4 millioner indbyggere ikke længere har vand i vandhanerne. Hvordan er det kommet så vidt? Den akutte krise i Cape Town, den skyldes de sidste 3 års tørke, eller i hvert fald meget, meget lav regn, eller lidt regn. Og så skyldes det for lidt og for sen handling fra myndighederne, som nok skulle have set det her komme. Men generelt så er Sydafrika et land, hvor vi ikke har så meget vand. Men vi betragter, eller vi bruger ressourcen, som om vi havde en masse. Så vi er ikke nok opmærksom på vandspild. Hernede har man omkring 40% i vandspild. Til sammenligning har vi jo omkring 7 i Danmark. Den enkelte borger bruger i gennemsnit dobbelt så meget vand hernede, som man gør i Danmark. Og så har man de sidste mange år siden apartheid også skulle brede vand ud til hele befolkningen, og ikke kun til det lille hvide mindretal. Så det har lagt et enormt pres på hele systemet. Så vi er bagefter med investeringer, både i forhold til altså det, der er omkring vandreservoirer, den store transport af vandet der, men også vandforsyningerne i kommunen er utrolig presset. Og når du nu taler om det lille hvide mindretal, så er jeg nødt til at spørge, altså når der sådan bliver lukket af for vandet for 4 millioner borgere i Cape Town, er der en social slagside i det her? Altså, er der nogen, som kommer til at lide lidt mindre end andre? Ja, altså det vil der formentlig være. Man vurderer, at der er mellem 20.000 og 40.000 private vandboringshuller, og det er jo den mere velstillede del af befolkningen, og det er hoteller, og det er store virksomheder osv., som altså har adgang til grundvand på den måde. Det vil de jo så også have, når der bliver lukket for vandhanevandet, hvis man kan sige det på den måde. Det er vand, der har været brugt til at vande haver og swimmingpools og andet, men det kan jo så omdirigeres til andet brug. Der er ingen tvivl om, at i de store informal settlements, der bor måske mellem 600.000 og 800.000 mennesker i de der store blikbyer uden for Cape Town, at de vil være mere presset. Byen har opmærksomhed på, at man skal levere vand derud også, men sanitetsforhold og sådan noget er i forvejen så dårlig, at det er klart, at hvis der kommer mindre vand, mindre pres på vandet, så kan man måske ikke få skyllet vand væk fra de halvåbne eller helåbne kloakker, der er. Det kan jo give sygdomsspredning osv. Og man kan sige, at en ting er jo så den katastrofe, den udvikling, der er på vej lige i øjeblikket, og som man har talt om nu i noget tid. Man ved, det kommer i starten af april, medmindre det lige pludselig skulle vælte ned med regn sådan, uden for sæsonen, hvad det nok næppe gør. Men der kan jo komme tørke igen, altså om et år, om 2 år, om 3 år. Diskuterer man en løsning også på lang sigt lige i øjeblikket?
Jamen det gør man, og det gør man både på nationalt niveau og i forhold til Cape Town. Altså vurderingen er, hvis ikke der sker ændringer, så vi mangler 20% af det vand, vi har brug for i 2030. Og det er jo voldsomt meget. Så det, man jo kigger på, det er, at vi skal have lavet en adfærdsændring i forhold til vandet. Vi skal genbruge mere vand, vi skal være meget mere effektive med det, vi bruger, og den enkelte borger skal simpelthen bruge mindre. Og så skal der investeres i infrastruktur. Man vurderer helt op mod 1,5 milliarder kroner i de næste 10 år skal investeres i vandinfrastruktur her. Og så skal man også have kigget på forskellige kilder af vand. Vi bruger meget hovedsageligt overfladevand i Sydafrika. Og det er jo meget følsomt over for klimaudsving, altså tørkeperioder, som det vi ser nu her. Så man kigger også på afsaltning og ikke mindst grundvand. Og vi har faktisk haft danske eksperter, som har arbejdet med de sydafrikanske eksperter på nogle af de her emner de sidste par år. Og vi håber inden for kort tid at kunne sende en ekspert til Cape Town, som skal hjælpe dem med at kigge på en mere effektiv udnyttelse af deres grundvand i de kommende år. Trine Rask Thyssen, tak fordi du var med her til aften. Ja, så vidt den danske ambassadør i Sydafrika. Og så vidt Cape Town, men sydafrikanerne er desværre langt fra de eneste, der slås med svindende vandreserver. I Mexico City kan byens vandreserver slet ikke følge med. Her må byen importere hele 40% af sit vand, og forsøget på at dræne undergrunden for vand betyder, at områder i byen synker mere end